Med en animationsfilm kan du formidle kompleks viden, som bliver siddende i hukommelsen. Vi mennesker opfatter nemlig visuel data 60.000 gange hurtigere end tekst. Ved hjælp af effekter, lyd og lys sammensætter vi en visuel fortælling, hvor stemningen både bliver realistisk og levende. Vi bruger ofte 3D-animation til at illustrere et komplekst teknisk emne, da det er muligt at vise flere lag i en opbygning, eller hvordan teknikken fungerer inde i maskinen. Med 3D kan næsten alt lade sig gøre. Speed drawing er en illustrationsvideo, hvor en illustrator tegner live, men hvor hastigheden bliver speedet op. En speak følger illustrationerne og forklarer indholdet. Speaken kan nemt oversættes til mange sprog, og din film kan dermed anvendes og deles i hele verden. Hos ISOFILM er vi overbevist om, at animationsfilm og speeddrawing er vigtige elementer i fremtidens kommunikation, og vi vil meget gerne hjælpe dig med at få dit budskab igennem på denne måde.